assist. Nej, det var en fejler. Ej, nej, for helvede. Ikke lige på, Nana. Placerer den nu. Nej, kisser. Ej, hallo Lars, må vi ikke også godt få en is? Jo, alle får det bare en is. Ej! Han er lidt forsinket, så vil jeg udveksle et par ord med jer. Det kunne da være fedt at slutte turneringen af med en være ubesejret, ikke også? Prøv at piger, I skal til at være mentalt klar heroppe, og det gælder også dig, Annika. Tænke! I ligner nogen, der... Jeg har bare sat den lidt i gang. Altså, jeg hedder Sanatia, ikke Nadia. Er der mere? Jeg sad lige Løngaard, Nico, Mette og Lyt. Ja, og det her det er så vores nye opstilling. Vi starter med kisserne bagved, som vi plejer, og Nadia, og Nico, og Mette, og så Nana, og Lyt, og Løngaard. I skulle stoppe den, der ikke var sjovt. Jeg er lige ved at med og så var der også... Kom nu, rejs op, løb frem og tilbage. Hun er med mig! Og så var der det der mål, Løngaard. Det var mega godt. Kan I så komme i gang? Godt nok det her. Tænke ud på kanterne til Marie og Lyt. Vi kan godt, det er ikke godt nok det her. Nu viser vi, hvad vi kan i anden halvleg, og så går vi ud og vinder det her. Det er forstået. Det var den Fortuna. Hey. Yes, piger, så gjorde vi det. Må jeg så høre et yes? Er I klar? 1, 2, 3. Yes! Okay, en gang til.